sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. I dag vil jeg fortælle lidt sådan om hestene. Og om sådan... Jeg vil fortælle lidt om hestene, hvad jeg ved om dem. Så jeg venter bare lige til at komme hen til dem. Jeg starter med Tango. Hvad jeg ved, han er en travhest. Jeg kan ikke lige huske, hvor gammel han var. Og... ja, det er lige det, jeg ved om ham, fordi han er ikke vores. Så vi ses til næste hest. Næste, der har vi Alfa. Han er en haflinger på 12... Nej. Eller hvad? Hvad har vi i dag? Jo, han er 12 år. Mogens skulle lige væk. Han er 12 år, og han bliver 13 den 25. april. Og han er super sød. Nogle gange lidt en bandit. Og har jeg sagt, at han er en haflinger? Ja, det har jeg nok. Og vi bruger ham til lidt af hvert. Så ja. Og han står på folk med Tango og Mogens. Så nu kommer vi til næste hest. Så det er Mogens. Han er en nordbak. Og han bliver faktisk 1 år i dag. Og han er til salg. Ikke, Mogens? Så han er ikke rigtig blevet tilredet. Det skal vi lige vente til, han bliver 6 år med. Han er en bandit. I hvert fald, han driller Alfa rigtig meget. Så det er jo ikke så godt. Så ja, det er bare lige det, jeg ved om ham. Så kommer næste. Næste, det er Æsel. Hej, Sokrates. Han hedder Sokrates. Og han er egentlig bare sådan et pynteæsel. Og han er... Jeg tror, han var 21... Han er 21, 22 eller 23 år gammel. Jeg kan ikke lige huske det. Men han er en af de ældre. Og han er en ballade med og meget stedig. Men så kan han også være rigtig sød. Ikke Æsel? Jo. Og han elsker i hvert fald at blive kløet på numsen. Nogle gange, så når man går hen til ham, så vender han lige numsen, og så skal han lige kløs der. Fordi det elsker han. Ikke med? What the fuck? Mogens. Mogens. Fjolle. Og han bliver kaldt Fjolle. Det gør jeg i hvert fald. Så lad os komme videre til næste. Der har vi Isabella. Tøsen, du har fået torne i håret. Så. Isabella, hun er en pony. Vi ved faktisk ikke rigtig, hvad race hun er. Hun er i hvert fald bare en pony. Og hun er 20 eller 21, må det være, hun var. Og hun bliver ikke rigtig brugt som ridehest mere. Hun står egentlig bare. Hej, Isabella. Hun er så sød. Hun kan også bare være nogle gange lidt fræk, men hun er sygt sød. Okay. Så ja, lad os komme videre til næste. Sidst, men ikke mindst, så har vi Mette. Og hun er en nordbak. Og ja, hun er 10 eller 11. Og hun hun er mor til Mogens, og hun bliver faktisk brugt til mest bare hyggeridning, fordi hun er mega royal over for hende, der har hende, og hun er også bare super sød. Så det er da bare godt. Oh shit. Så det var faktisk alle hestene. Fordi vi har ikke så mange mere. Vi har en mere, som hedder Athena, men hun er udlånt, så ja. Hun hedder Athena, og hun er en pony. Bare en pony. Hun er bare en pony. Så det er jo super fedt. Eller, jeg ved ikke, man kan kalde det fedt, men ja. Det er i hvert fald
de heste, vi har. Men det er i hvert fald de heste, vi har. Så vi kan ikke rigtig gøre så meget mere. Og ja, der kommer ikke flere. Det ved vi ikke, men vi ved ikke, om Mogens han har parret en af dem. Det kan han godt nemlig, fordi han er hingst. Så det ved vi ikke, fordi han kan godt nå op til at parre dem. Så det er ikke så godt. Men det finder vi ud af om 9 måneder. Men ja, jeg kan lige vise jer marsvinene. Se, det er den mindste. Den her Puller. Næste, det er faren. Han er faktisk faren til dem, der har været her lang tid. Det er Bob. Ikke Bobby? Ja. Og han er super sød. Og så har vi nogle klodsede høns, som står deroppe. Så har vi en hvid høne. Så har vi en rød høne. Så har vi Cornelius, som er hanen. Og han er gigantisk. Og så har vi 2 hønser der. Og har vi faktisk ikke flere. Men vi har ugler. De har navn. Hej, Tango! Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver med mine fingre. Men her har vi så uglerne. Ja, hvad fuck. Den billigt at være at grave sig ned. Det er ikke så godt. Jeg kan nok ikke komme op igen. Det er lige meget. Ja. Men af ugler, der har vi Ingolf. Hun er super sød. Altså, det er en pige. Men vi plejer at sige, at det er en dreng, fordi at de fandt ud af, at det var en pige, fordi den lagde et æg. Og så har vi Alberta der. Og hvor fuck er du henne? Nå, du så der. Så har vi Willow. Hej Willow. Og så har vi Phoenix. Han er den største ugle, vi har. Så ja. Men det var egentlig bare det for den her video. Tak for det, så med. Elsker jer.